Hundeparken. En trofast gammel chatverden, hvor hunde kunne boltre sig og skide på plænen. Græsset var grønt, og solen skinnede altid. Kåede køter parrede sig, byttede hatte og gravede kødben op. Alt åndede fred og ro, indtil det utænkelige skete. Jordskælv og flodbølger ramte hundeparken og spredte skræk og panik blandt de små kræ. Noget måtte gøres, og hurtigt. Hundene forlod deres døende park og drog ud mellem stjernerne for at finde et nyt hjem. Og nu, efter mange generationer, er tiden endelig kommet. Vovser, køtere, medhunde. Vi har rejst langt, men det har bestemt ikke været kedeligt. Jeg vil gerne fortælle om nu. Rejsen. Vores skæbner. Kastet ud i verdensrummet. Rumskibet. Ensom blandt stjernerne. Målet. Denne verden, som skal... Vores lange rejse er nu næsten forbi. Om få sekunder foretager vi det sidste hop. Vi er klar til at erobre den nye Hundepark. Hundeparken. En ny begyndelse.